unboxing video. Den her gang, der er jeg blevet kontaktet af Rapala VMC, og de har kontaktet mig og spurgt efter, om jeg ikke har lyst til at prøve lidt kræfter med en 2022-nyhed fra dem. Og det er et velkendt hjul, som der er kommet en ny udgave af. Og det er kamera. Nu er den kommet i en T-gear. Og de har spurgt efter, om jeg ikke har lyst til at så prøve kræfter med den sammen med en ny stang også. Stangen skal jeg nok komme ind på en anden video. Jeg smider link til den. De har spurgt mig efter, om jeg ikke vil prøve kræfter med et budgetvenligt sæt, der oser af kvalitet. Og det har jeg sagt, at det vil jeg da godt prøve. Men jeg vil have ret til også at sige min ærlige mening omkring hjul og omkring stangen. Og det har jeg fået lov til. Og den her unboxing her, det er sådan, at vi gennemgår hjulet. Jeg har ikke set hjulet. Jeg har modtaget, og de har postspolet en line til mig også. Den er allerede postspolet på hjulet, har de gjort. Og linen, de har sagt, at de synes, at jeg skulle prøve, det var den her fra Sofex gange 8 i en 0,10 mm med en brudstyrke på 5 kg. Det er også det, der hedder PE04 i linestørrelse. Jeg har ikke helt fanget det der med det der PE, men det står heroppe og med 5 kg brudstyrke. Linen kender jeg og synes, at det er en fantastisk god line, og den har jeg brugt før, også i forbindelse med mit UL-fiskeri, faktisk samme størrelse. Så lige den her line her. Men lad os gå i gang med den her unboxing. Så kamera, TG, størrelse 1000. Jeg har faktisk set billeder af den her af det her hjul her. Den har den der militær army mørkegrøn, og det er en fed farve. Så jeg skal lige starte helt roligt vand ud med. Der er en brugsforvirring med det sædvanlige med reservedels nummer, hvis man skubber på det, og en lille pjece om hvordan jeg samler hjulet. Okay, jeg har ikke just lige tænkt mig at skrive noget, så siden, og kommer til selve hjulet. Og som sagt er jo postspolet lige på den. Så det siger jeg tak for, at jeg slap for. Og får lige stramt op her. Sådan. Okay, det er en rimelig fed. Det er sådan en mat finish. Jeg ved ikke, om I kan se, at det er sådan lidt en mat finish, der er på. Det er en pæn fed detalje. Faktisk en super fed detalje. Og ja, det er super fedt der. Så Okuma TG 1000. Der er ikke den kører ligesom en Okuma skal. Ligesom en kamera skal. Den har jeg nemlig prøvet flere gange. Og det synes jeg faktisk er et drøngodt hjul. Jeg har også anbefalet den i en tidligere video, at jeg har fastboet hjul på budget. Og der er kameraen, den kamera, hvad den hedder, GTX XT eller sådan noget. Den klassiske sorte med det røde finish på. Og den her, den er der er kommet lidt design ændringer, hvis jeg husker helt rigtigt. Se her. Det der er hul igennem, og herover der er der ikke, her ved bøjlen. Og bøjlen, den har ikke lige, jeg har ikke bemærket en bøjle til sådan der ud før. Sådan lige, sådan lige kigger, lad os se, sådan slår fint over. Rigtig fint over. Overraskende.
Nice. Og hvad står der? Vi kan lige tage teknisk specs, så lad os lige få kassen tilbage igen. Fordi at det er et let hjul, og det er et størrelse 1000. Jeg er lidt imponeret over de specs, der er her. Jeg er ikke imponeret over, jeg er rigtig tilfreds med at se, at man kan komme de her ting her ned i så lille hjul. Det er der nogle producenter, der burde lære lidt af, at blandt andet en kraftig bremse, der kan holde til noget. Så. Men hjuleje 6+1. Gear ratio, det er 5 til 1. Det vil så sige, at det er 61 cm per omdrejning. Per omgang. Det er meget passende til gummifiskeri og så, hvis I spørger mig. Også hvis det er sådan, bare sådan helt stille og roligt nede på bunden. Det er sådan en sommerdag, hvor de absolut ikke gider noget som helst, så det er bare sådan helt stille og roligt oppe i toppen. Den vejer kun 190 gram. 190 gram størrelse 1000 for et hjul til 499 kroner. Det er godt gået. Det kører fantastisk. Overraskende godt. Og så er der en 5 kg bremse på. De siger, at der kan være linekapacitet 0,15 mm line. Så har du 250 meter. 0,10. Og der er 270 i sådan en kasse her. Så hvis man lige ser, så ved jeg så tilfældigvis også, at de har kommet en lille smule backing line på. Ikke ret meget, kun lige lidt. Og det passer bare. Flugter ligesom en skal. Skal vi prøve at se? Ja, det er sådan der. Super. Ser rigtig godt ud. Og en fin de 2 bøjler der. Til når den skal klikke. Det er altid rart. Det er det der med trin. Jeg kan godt lide, at den ikke er trinløs. Jeg kan godt lide, at der er de her små klik her på. Og der kan man se herinde, der det er dem, der så sørger for det. Ser rigtig fint ud. Det er jo her, der er sådan, at jeg vedligeholder mine hjul, så plejer jeg lige at komme en dråbe af noget olie dernede, så de kører lidt. Ikke kører rundt, så det er det. Så kan man også løsne den der, så de kommer en dråbe dernede. Men det er vist ikke nødvendigt på et Britnyt hjul. Lad os bare prøve igen. Så. Men det er meget spændt på det her. Det æder med et fedt hjul. Og jeg ved også, at det ser knaldhamrende godt ud til den her stang her, den skal være med. Så det er vist bare, og så ser jeg komme ud. Mit umiddelbart førstehåndsindtryk, det er, at det her det er et rigtig fedt hjul. Jeg skal lige huske mig selv på, at det faktisk kun er et hjul til 499. Lad os sige, sådan lige kigger på den, har den i hånden. Det her Evo-greb her. Nogle til, andre ikke. Jeg synes, det her det er lækkert. Det er sådan, det er ikke ru, og det er heller ikke sådan helt blank. Man kan mærke, at der er, man kan få et rigtig godt grip på den. Fedt hjul. Så. Men jeg lover at vende tilbage, lige så snart at jeg har været ude og fight lidt fisk med den, og været ude og haft nogle fisketure bagpå, så på bagen med den, så skal jeg nok lige vende tilbage med en opsummering eller en video af hvordan fisketuren de gik, eller sådan, ja. Jeg skal nok lave en anden fedt med den. Men det var lige min unboxing af min Okuma Camera TG 1000. Super fedt hjul. Virker det til? Det skal jeg bare prøve kræfter med. Jeg tror det her det er
det her det bliver en af de rigtig fede hjul i 2022. Absolut, og også fremad, ligesom den tidligere kamera, den originale kamera, der stadigvæk holder og kører upåklageligt. Men det var alt for mig. Vi snakkes ved. Hej.